my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Hej YouTube, og velkommen til vores nye YouTube-kanal. Det er os, som der er Simon og Emil, og det er mig, der er Simon. Og jeg hedder Emil. Og vi har tænkt os at lave en ny kanal, som sagt. Og i starten her, der vil vi lige spille noget Warsea. Fordi det er et spil, som vi rigtig, rigtig godt kan lide nu. Og vi håber, at der er nogen, der kommer til at nyde det. Fordi ellers ville det være sådan lidt dumt. Ja, et waste of time, bare at sige. Ja, og I skal nok forvente at se nogle fremtidige videoer. Men der kommer nok kun nogle få Warsea episoder lige nu. Fordi at Emil han skal på skiferie her på lørdag. Ja, lørdag. Og der tror jeg kommer til at lave min egen video, og det kommer højst sandsynligt til med SimCity, fordi det er også et spil, som jeg spiller lige nu. Og det er ikke Sims, bare roligt, det er SimCity. Ja, okay. Nå, hvor er du henne? Jeg er snart ved Force faktisk. Jeg tror bare, jeg kommer længere op mod dig. Vi kan også mødes ved Delta Peak, faktisk, tænker jeg. Der er jeg faktisk også næsten, det er rigtigt. Ja, præcis, for jeg er næsten helt hjemme ved Force Dale, nemlig sådan lidt. Okay, jeg skal vente derhen. Og jeg skal også lige igennem byen, jo, der er funkmarkt. Ja. Altså, jeg har den her beret på, eller hvad man nu vil kalde den, fordi at, den havde lige min global inventory, så det er awesome. Ja. Og hvis I undrer jer, så er det fordi, så er vi fra Aarhus. Aarhus. Altså, det er bare Smilets by, altså. Jeg tror bare, det blev en kode til det, faktisk. Hvad for noget? Smilets by. Ja, jeg tror faktisk, det blev kode til en af de gladeste byer. Ja, det er det også. Det. Er det ikke det? Jo, og det er også en af de, og det er også kort til en eller anden kulturel pris eller et eller andet. Nice. Fordi at... Jamen, Aarhus er jo også den bedste by, altså der er ikke så meget at snakke om. Nej, Aarhus er gay. What the det ser du bare ikke. Jamen, det eneste fede, det er regnbuen i Aarhus. Det er da så ikke engang så fedt, men okay. Nej, det er der. Og jeg regner ikke med, at der er nogen her. Nej, det burde der ikke være. Lad os håbe, der ikke er lootet. Det kunne være mega fedt. Okay, jeg lader bare lade igennem, False Dale, tror jeg. Jamen, jeg tror bare, du skal lade være med at tiltrække zombier, måske. Nej, jeg får dem bare efter mig. Kæft, man. Okay, jeg synes der er noget, der er faktisk... Ej, du skulle næsten derhen nu, mand. Oh, fuck. Der kommer en zombie efter mig. Ja. Altså, jeg fandt to, hatte derhen, kan jeg huske. Jeg fandt sådan en gasmaske, og så den der, Fireman hat, tror jeg, det var noget. Ja, det var nice, jeg fandt lige en wooden shield barricade, så der er højst sandsynligt ikke nogen, der har været her, så det er fordi, vi faktisk allerede finder ret gode ting her. Ja, der vidste jeg, der ikke nogen på serveren, så det er sådan lidt... Det er nok meget fedt. Der er jo mange af der inde. Nej, der er 10. Det er okay. 10? Ja, det er ikke så slemt i forhold til de andre server, synes jeg. Altså, det er sådan lidt en militærbase, så der er i hvert fald noget militær og noget politi og sådan noget. Jeg prøver at lægge ind i politi. Jeg kan se, hvor du handler nu. Ej, det kraftigt bliver lyst, mand. Det lyser op. Oh yeah. Eller nede, hvis det var net eller lige nu. Ja, okay. Og jeg ved ikke engang, hvor mange slag en flashlight der er, den er vist ret mange. Flashlight? Det skal jeg vist 15, tror jeg, eller noget. Og zombie har vist 100 tror jeg. Jeg har 100 HP. Ja, præcis. Hvorfor siger du egentlig HP? Fordi det står for health points. Nå, points, det er rigtigt. Jeg så tænker på health pot, og så tænker jeg, what the fuck? Fail, fordi jeg plejer at sige 100 health, for eksempel. Jeg fandt en tactical knife. Ja, just. Ja. Men har du ikke et bad i forvejen? Nej, jeg har kun en flashlight, fordi at jeg har lavet en ny karakter. Nå ja, og forresten, vi spiller... nej, fandt en 9 mm, hold da kæft, mand. Vi spiller hardcore. Ja, vi spiller hardcore, så hvis vi dør, så er vi screwed. Så er vi screwed, så nu må vi nok lave en, ny eller et eller andet. Ja. Og så kan vi så lave nogle flere videoer ud for det. Okay, jeg nakker den her zombie her. Siden jeg har den her awesome tactical knife. Det skader ingenting. Hold kæft, den dræber ham på 3. Så det... Og vi har allerede 9 mm, det går da ret meget godt det her. Fuck, har du en 9 mm? Ja, en Jericho 9 mm, den fandt jeg lige. Det går 5 sniper, tror jeg ikke. Var der ikke zombier derhen, eller hvad? Nej, det gå op i den der globus-ting, der er deroppe. Deroppe i tårnen der, fordi der plejer til at være sådan en hat-ting. Eller en hat. Det er sådan en M9, faktisk. Altså, jeg har ikke været her før. Det har været der et par gange. Jeg kan lige prøve at gå op og kigge på den stil zombier. Jeg tror bare, jeg sniger for mig forbi dem.
Jeg er også næsten derhen nu. Jeg ved ikke, jeg er også bange for nogle zombie og... Men guys derude på YouTube, vi vil rigtig gerne høre, hvad I synes om det, og hvad I synes, vi skal spille og sådan noget. Altså, det er lidt limited lige nu, hvad vi kan spille, siden vi ikke rigtig har købt noget endnu. Men Ja. ellers så kan vi jo måske komme til det. Fuck, det kommer sådan. Ja, de pas på, hvad der er. Jeg kan se det deroppe. Ja. Så. Det er lige shop på dig. Og I kunne også... jeg ved ikke, I kunne skrive et eller andet sjovt i kommentarerne, og så kunne vi læse det, og så kunne vi komme i rigtig godt humør, det ved jeg ikke. Jeg fandt lige en anden tactical knife til dig. I kan også skrive, hvis vi kan forbedre det. Hvad vi skal gøre for at kunne forbedre det. Eller for at forbedre det her. Ja, okay, ja, fuck nu. Nu kommer så. For helvede. Shit, der kommer mange. God. Ja, præcis. Fuck, jeg ved ikke, man. Du må bare løb dem Der er 9, eller... Ej, vi kommer op til dig nu, Simon. Jeg kommer op til dig. Nej, bare løb dem væk, Du løb dem væk. Nøj. Yes, 9 mm, dude. Dude, 9 mm. Har du ikke fundet 2 nu? Jo. Gør det ind til mig. Jo, fuck man, hvad fanden var det? Det lød mega fucked. What the fuck? De bliver ved med at løbe efter mig, de kajede zombier der, man. Gør det det? Ærgerligt, hva'? Ja, det er fandme noget. Så, Stop nu. Du skal bare løbe op ad bakker, zombier kan ikke løbe op ad bakker. Ej, men det er jo også smart dange bakker. Altså, det er sådan lidt... Ja, du stopper det. Stop det. Fantastisk. Jeg synes, det er fandme vildt, vi har allerede fået 2 9 mm. Hold nu kæft. Altså, 9 mm våben? Er de der gun der? Ja, du har fået 2 af. Nice. Fuck, man. Altså, det er fordi, der ikke har været nogen, der har loot. Fuck, vi er egentlig heldige. Ja, præcis. Det er så sjovt, de zombier der, de bare stener lige pludselig. De bare stopper. Det bare godt ud. Oh fuck. Nu bliver jeg blive kraftig, fordi jeg begynder at løbe. Altså, what the Så er du sgu også... Ja, det er så dumt, det ved jeg godt. Kejle, hold da kæft. Ja, det var lidt fejl. Jamen virkelig, det er lige før jeg spiller, eller jeg synger Susan Bjerre, er det ikke det, det hedder? Nu stopper de. Jo, nu stopper de. Susan Bjerre, hvad snakker du om? Hedder hun ikke det, hende der har lavet den der Kejle? Du har en Kejle, den der veninder også, nej, var det ikke? Nej, hun hedder... Søs. Nå, Søs Bjerre. Ja, Søs Bjerre, det er rigtigt. Det er det, hun hedder. Nej, Søs Bjerre. Dude. Er det Søs? Ikke Søs Bjerre. Du kan selv være Søs. Hold nu kæft. Prøv lige, har du været i den bygning, der er herovre? Den der, du ved godt, den der, var der sådan en garage med sådan en høj... Nej. Fanden er det? Antenne-ting? Jamen, der går jeg lige hen, altså. Fuck, jeg har allerede taget en del damage. Jeg har allerede nede under løgn og så... Løgn! Ja, jeg boller løgne. Det var krass. Ja, det er good job. Ej, nice, jeg fandt lidt riot shield. Fuck, man. Jeg bliver angrebet her, dude. I need some help. Okay. Så guys, hvis I ikke finder så meget her ved den her camp, så er det fordi, at der er nogen, der Vi har været der. Ja, fordi vi har været der. Og I skal også være velkommen til at spille med os på et tidspunkt, hvis der er. Selvfølgelig, men hvis det ligesom bliver rigtig populært det her, så tror jeg, det bliver ret svært at holde det med. Så er vi nødt til at udtrække en vinder eller et eller andet. Det er jo sådan en giveaway. Ja, præcis. Jeg kommer lige og hjælper. Nej, du tager bare lige dem der, fordi at... Ja, men jeg har et flashlight, dude. Det bliver lidt svært. Jeg dropper lige tactical knife'en herover og pistolen. Ja, jeg fik en nu. Kæft, hvor mange slag skal de have, man? En 8 eller sådan noget? Bum. Så sætter vi lige en her. Nå, der. Ja. Hvor er du hen? Jamen hernede, de ligger hernede på jorden. Hvor var der? Ja, danke. Schön, siger jeg bare. Der, så er der en fantastisk. Fantastisk. Ja. Jeg fik lige en flare. Jeg skal ikke bare kaste den et eller andet random sted. Prøv at se, om jeg ramme den der zombie derovre. Det kunne bare være nice. Jeg tror, den skader en eller andet. Nej, den flare gun, den skader en, men jeg ved ikke, hvad en flare den skader. Jo, hvad? Throw these light up an area. Jamen, jeg kan ikke sætte nogle steder hen. Jo, du skal sætte den på 2, mener jeg. Ellers så skal du bare sætte den på en tilfældig knap. Ja, okay. Okay. Kast den. Er klar? Hvad fuck er det? Nå, der er en King Cam Light. Jeg kaster den bare lige om sådan der. Ja. Du har jo næsten searchet det hele, har du ikke? Jo, men vi skal også til at ende den første... Prøv at kigge herop. Prøv at kigge derop. Nå, lol. Nej, vi skal også til at lige hurtigt ende den her episode. Ja. Der kommer en lige bagefter, så bare vent på det. Ses.